the verre. Stop. Her har vi Søren. Søren er meget alene. Han har faktisk ingen venner. Nu spiller Søren bold, men han har ingen at gøre det med. Dette gør Søren meget ked af det. Ser du, Søren mangler ikke sociale færdigheder. Søren er en normal dreng på 16 år, men han har nogle interesser, som stopper ham i at udvikle sig til at blive til den Søren, som alle elsker. Vi introducerer Hobby Hub, et socialt mødested for unge og voksne. Ikke mere soloskort i Fortnite. Eller single player survival i Minecraft. Ikke mere homebrew session i Dungeons & Dragons, hvor du både spiller cleric, barbarian, rogue, wizard, sorcerer og paladin, samtidig med at du er dungeon master. Lortet er sgu uoverskueligt. Den er ikke god. Det er ikke godt, ligesom Craigslist. Jeg hader Craigslist. Så hvad venter du på, gamer? Så smid Uno-kortene og tjek Hobby Hub ud. Lav en profil og bliv inspireret. Det er jo gratis, så det skader jo ikke. Hvad venter du på? Det er gratis, for helvede. Det er fucking crazy. Tag initiativ. Verden venter.